din lille edderkop. Bøh, prøv at se her. Så kigger hun rundt. Adventure. Og døden. Og jeg kører skeletter. Og jeg er aldrig træt, så jeg er tryg ved det her. Og det dernede. What the fuck? Hvad nu? Okay, hvis det er til det, jeg kan tage baba. Sådan. Ja. Nej, det hjælper alligevel ikke noget. Det var så mærkeligt. Jeg stod. Jeg dækker lige dertil. Mig og min sikkerhed. Ja, sådan er jeg. Og så siger du stille din dumme, uhyggelig lyd. Godt. Men det var mærkeligt. Jeg stod lige her. Og så sagde jeg sådan. Og så hoppede jeg den vej. Okay, lad os gætte på, der er noget hernede. Ikke lige nu, men de der skiller, de kan sagtens gøre. Jo, jeg kan ikke komme derned endnu. På grund af de der dumme skiller. Og alt andet. Undskyld! Jeg hader Minecraft. Fucking! Yes! Au for... Undskyld. Jeg råbte. Okay. Flygt, mens du kan, Martin. Og nu ringer telefonen. Der er ikke nogen hjemme, så der er ikke nogen andre, der tager den. 2 sekunder. Det var lige min mor, der ringede, fordi hun gerne ville vide, hvad der stod på huskesedlen. Og på den, der stod der, hvad vi skulle købe. Okay, ja. Det stod der jeg faktisk, men... undskyld, jeg råbte det hernede, men... Det er efter sådan nogle chok, jeg har fået i det her spil, af nogle ret mærkelige ting, som man normalt ikke... Som der er meget sjældent, der sker, at det er meget sjældent, at... Bla bla bla... Det er meget sjældent, de ting sker i dette spil. Fordi at det ikke er meningen, at det skal ske på den måde. Men jeg får chok nogle gange. Og måske lå det mærke til, at jeg kun mistede 2 hjerter. Og det var fordi, jeg havde armor leather boots. Så de skyder bare lidt for skoene. Okay, jeg tror ikke, det har noget at gøre med det. Ja, yeah, iron. Okay, Jo, jeg laver en vest-ting, eller ikke vest. Jeg laver en ting. Jeg kan ikke tale. Jeg kan ikke sige de rigtige ord. En eller anden grund.
Nå, og så laver jeg lige jeg tænker lidt, at om jeg skal lave en jernhakke eller en et jernsværd. Og det er jeg rimelig meget i tvivl om. Så faktisk så synes jeg, at I skulle bestemme det. Bare for sjov. Bare for at prøve det. Så ja. Nu bestemmer. Nu kan I skrive i kommentarerne, om hvad I synes. Eller i kommentaren. I kommentarboksen. Om hvad I synes, jeg skal bruge mit jern her til. Udover det her. Altså armor. Fordi jeg kan ikke lave mere armor med træ. Jeg kan ikke lave mere armor. Jeg er julemand, og jeg kan ikke lave mere armor. Desværre. Og hvis I ikke siger, hvad for noget, jeg skal bruge mit jern, som er lige der. Så, så får I en julegave. Okay. Julemanden i Minecraft, jeg sætter. Okay, lad os kigge ned. Uden at skrige... Aha! Hvorfor skriger jeg altid? Det er fordi, jeg har fået for mange chok. Jeg troede, det var en creeper, men det var bare et træ. Det er også underligt, creepers, de kan godt ligne træer nogle gange, hvis man kigger igennem et eller andet, så man ikke kan se det tydeligt igennem. Okay. Sikkert. Jeg går ud. Det må jeg håbe, for nu gør vi det. Det her gør jeg altid. Wow, de er altså ikke døde nu. Det vil sige, at de skal passe på. For det er edderkopperne, der dræber måske stadig. Hej, din høne. Nu skal du dø. Nu døde du, hvis du ikke kunne lade mærke til dig. Hej, din høne. Nu skal du også dø. Nu er det. Aha, en ko! You do. Oh yeah. Eller ikke. Die, potato. No. Splat. Og toren. Die, potato. Not today. Og så tager tomaten en pistol ud. Og træeren. Undskyld. Ja, det er ikke noget med træer. ASDF movie. Og træeren er ASDF movie. Die potato. I like trains. Så kom der et tog. Og for at kunne forstå, hvad jeg lige sagde, så skal du se ASDF movie 1, 2 og 3. Det er sjovt. Du kan bare se på YouTube for at finde det. Jesus Christ i heaven, tror jeg. What the f... Så... Hvad? Din lille edderkop. Hvad? Prøv at se her. Så kigger hun rundt. Den... LOL. Den er dum og ond. Så kigger den bare på mig. Kigger et andet sted. Jeg er ikke smuk. Suk. Okay, jeg tror det er... Kassen er for den her lige var gået i stykker, så kan det godt blive dangerous. Okay. Der, der er masser af det, jeg skal bruge. Jeg skal bruge... Grus. Hul. Ja, jeg skal ikke bruge noget hul i hvert fald. Okay. Ja, grus. Tid. Hey, what's up? Okay. Is it your peanut? Who knows a mouse? This is a song. A song about peanuts. A song about peanuts. And not about peanuts. Because I'm not
gay, oh no, I'm not gay. Det er den sang, jeg er for Bjarne. Den vil aldrig ud. Nu tænker du måske, hvorfor gør du det her, Martin? Der er ingen grund til, det spiller tid. Det ved jeg ikke, om du tænker. Og jeg synes jeg lige, jeg kan høre en zombie eller noget. Det er bare mine tanker. Jeg hader Minecraft. nu spørger du måske, hvorfor jeg gør det her, som jeg sagde. Og det er fordi, at jeg får flint. Og det kan jeg bruge til at lave. Nu står jeg og sidder også i bøm hele tiden. Det kan jeg bruge til noget. Fordi, så kan jeg lave... Hvad hedder det? Pile. Og det er dejligt at lave pile. Så kan man forsvare sig selv mod ting som... Alt. Også kyllinger. De farlige kyllinger. Angriber os af det. Nu er jeg ikke flere skål tilbage. Jeg tror også, man er tilbage. Åh, oh, mand. Ja, bare jeg tænker lidt på at stoppe episoden, men det gør jeg ikke. Nå, okay, det er den her vej. Det er den, jeg har gravet. Så er min hus der. Yay! Og en høne, der skal dø. Åh, jeg kan bruge den her. Bra! Og kylling. Kyllingen flygter. Ka-tjau! Ka-tjau! Oh, hey, there, hey, you. What's that in your pocket? Is it a peanuts? Oh no, it's a mouse. Og det ligner heller ikke hans peanuts. Det ligner... noget andet. Som... jeg ikke skal fortælle dig om. Af en grund, som jeg tror, I godt ved, hvilken er. Hvad var den nu? Fjer. Træk vejret, Martin. Og hvad? Det giver mange, det havde jeg glemt. Så kan vi måske endelig komme ned i grotten. Dam, dam, dam. Og skrige lidt mere. Åh, suk. Hey, yo, what's up? Eller faktisk, så burde jeg egentlig stoppe nu. Fordi det skal være sådan, så i næste... jeg burde stoppe nu, fordi så skal det være sådan, i næste episode, så skal jeg have brugt mit hjerne til noget. Fordi så er jeg bestemt, hvad jeg skal bruge det til. Og hvad jeg skal bruge det til svær. Et svær. Flere svær, Martin. Okay, ja. Næste episode skal jeg så have brugt det til et svær, eller... en hakke, som I har bestemt, at jeg skal. I har votet. Vote på tommelfingeren, hvis I synes, jeg kan gøre en af tingene. Og hvis I ikke synes, jeg skal gøre noget af det, så bare klik på den level. Okay, gas. Så jeg stopper bare nu. Og håber, at I siger en af delene. Jeg er ligeglad med, hvad I siger. Bare det bliver en af dem. Altså, at I voter en hakke, eller... ja, I ved det. Farvel. Og okay, ja, farvel. Og tak, fordi at I så episoder. Nø. Og tænk, hvis det var en episode, jeg lige lavede. Tak.